Og velkommen tilbage. Eller skal jeg sige velkommen tilbage til mig selv? Jeg har jo været lidt længe undervejs her. Jeg skal lige have det hele med her. Sådan der. Og vi skal sætte tiden. Sådan. Så er vi kørende. Godt. Velkommen til. Til jer, der måske ikke ved det, så hedder jeg Pia. Og jeg laver YouTube-filmen. Men det har stået meget, meget slut til, siden jeg fik min killing. Men sagen er den, at min søde killing har fået et nyt hjem. Jeg kunne simpelthen ikke give ham alt det, han havde brug for. Han havde et stort behov for kærlighed og leg. Og det kan jeg ikke. Og han kan ikke være i centrum hele tiden, fordi jeg også har tre andre dyr. Så han har fået et dejligt hjem, hvor det er, han bliver røvhammerne forkælet. Undskyld min sprog. Og så er det bare så dejligt. Gør mig glad indeni, selvom der er godt nok stille her nu. Det er helt vildt. Nå. Men vi skal til det. Jeg havde tænkt mig, at vi skulle lave noget art journaling i den bog, jeg har fået af Tina. Jeg har fundet lidt forskellige surprise, altså ting og sager. Der er et par stempler her, jeg tænker, at vi skal måske prøve eller bruge. Men i hvert fald den her. Det her, det er Annette Bokbur Andersen, der har lavet den her. Og det er Simple and Basic. Den har et nummer, der hedder SBC 075. Det er den, jeg vil tage nogenlunde sådan udgangspunkt i til baggrund. Så har jeg fundet de der farver, jeg købte i Netto for noget tid siden. Til næsten ingen penge. Jeg tænkte, det kunne vi lige så godt lege lidt med i dag. Fordi det hele bunder i, det er, at vi genbruger det, vi har. Og det er det, jeg synes, der er meget vigtigt, at man gør det en gang imellem. Fordi jeg kommer til det punkt, hvor det er, jeg har købt rigtig mange ting, og jeg har simpelthen ikke nået at bruge engang halvdelen af, hvad jeg har købt. Så nu spænder vi livremmen, og så prøver vi de ting, vi har. Der er hvid gesso. Jo, jeg har lige et glas her med noget vand i. Og et par pensler, som jeg har brugt godt og grundigt. Lægger vi lige herover. Og så tænker jeg, at vi skal bruge den her Archival Ink Jet Black til stemplerne. Det er lim til at lime noget papir ind i, hvis det er, at vi skal have det. En flaske med vand. En lille saks for at klippe ud, hvis det skal klippes noget ud. Og så har jeg fået de her af Jette. De var i mit fødselsdagshilsen. De er rigtig, rigtig søde. Jeg tænker, at vi skal måske prøve dem. Og se, om de matcher ind. Undskyld. Og ellers må de bruges til et andet kort. Jeg ved det ikke helt endnu. Jeg har ikke rigtig nogen plan. Og så er den her, jeg tænker, vi måske kunne klippe ud, eller også et eller andet andet. Lad os se på det. Og en saks til at klippe ud, selvfølgelig. Og så har vi min art journal bog her, som jeg havde fået af Tina. Og der har vi lavet lidt i den her og der. Og i dag tænker jeg, at vi skal gå ind i siden, eller ind på midten her. Derudover så har jeg noget, jeg tror nok det hedder die cuts, de her. Jeg er ikke sikker. Det er sådan nogle, der er skåret ud. Jeg tænker, vi skal måske bruge det som et fokuspunkt i vores materiale her. Så ja. Så havde jeg fundet det her papir her, men det er bare sådan en kedelig hvid farve, og jeg tænker, vi skal have det sådan lidt, som jeg plejer, lidt vintage look. Så jeg har en rest her. Det er fra mycreativescrapbook.com, min månedspakke fra januar. Der fik jeg den her. Jeg har også brugt den til at lave, hvad hedder det? Det hedder kort. Men jeg tænker måske, vi kan bruge noget af det ude til siderne her. Jeg er ikke sikker, men lad os kigge på det, når vi kommer så langt. Men det her, det er simpelthen en guide for, hvordan man kan gøre det billigt. Eller hvis man er nybegynder, så kan man så følge med i, hvad det er, at jeg har her. Vi skal lige have den her ind i her med den. Og jeg sætter vi lige der på fokus, sådan der. Jeg håber, det er jo. Nå.
Men den her bog her, som sagt, det er bare sådan en ganske almindelig pæn bog, hvor der man kan tegne i, skrive i, whatsoever. Jeg lagde mærke til, at den er fra Ego af, og der står ikke andet i den. Så har jeg lige med tre sider sammen, både på den her side og den her side. Og så har jeg bundet midten til at starte med. Så det vi gør, det er, at vi tager noget heavy gesso i hvid for at forberede vores sider. Og så vil I så nok sidde og sige, jamen forbered, hvad mener du? Jamen det er, at papir, det er ikke bare papir. Det er jo også noget, som der er skrøbeligt, hvis det er, at man propper for meget vand på, eller man propper for mange forskellige ting på, så bliver det også noget helt bøjet noget og sådan. Det er lidt ærgerligt. Så derfor gesso, det er en grundmaling, der gør, at den bliver forberedt til, at man kan bruge vand på. Eller man kan proppe alle mulige ting på, og så videre. Så det tænker jeg lige, vi gør først. Så vi kan se, så har jeg ikke meget tilbage. Sådan der. Jeg propper bare lige sådan et hurtigt lag på. Ikke noget tykt eller noget som helst. Bare lige sådan et hurtigt lag. Jeg tror lige, jeg prøver at gøre fokus herude i stedet for. Jeg ved ikke lige. Derop måske. Jeg prøver der. Der er det underligt, hvad så hvis jeg bruger min hånd her? Det burde kunne gøre det nu, tror jeg. Det håber jeg. Som I kan se, så har jeg rigtig, rigtig mange grifter på mine hænder. Det var den killing der. Han var en rigtig bandit, var han. Nej, han kunne godt lide at lege. Jeg legede det selvfølgelig med ham, det var klart. Sådan der. Vi lader det lige tørre et øjeblik her, indtil vi lige finder ud af, hvad vi så skal bruge. Åh ja, lad os se. Så jeg tænker lidt, at vi kunne sætte sådan en her hernede i bunden her. Så jeg tænker, at vi måske... Det var den anden vej her. Sådan der, så river vi også lige siden her, så det ikke bliver sådan noget kantet noget. Sådan der. Lad os se, hvad kan vi have der? Så skal vi have den anden her over på den anden side. Den anden vej. Ellers får man de der hvide kanter der. Jeg har også taget min distress men just foto frem, i tilfælde af, at jeg tænker, at det skal lige være sådan lidt mere kantet i siderne og så videre. Jeg tænker måske, at vi kan gøre sådan her. Det kunne godt være, vi skal rykke den lidt højere op måske. Jeg bliver lige nødt til at tage en tår om min kaffe. Jeg får noget medicin, der gør, at jeg bliver meget, meget hurtigt tør inde i munden. Og det er bare så belastende. Jamen, jeg tror bare, jeg limer det på her. Og til det, der prøver jeg nok lige min multimedium. Den er mat. Så det bliver ikke sådan en shiny, shiny noget der. Jo, der var lige en masse op i låget her. Det kan vi lige skal bruge. Sådan der.
Men jeg håber, at I stadig er med på en lue her. Eller I sidder og laver noget sammen med mig, imens jeg sidder her og arbejder. Arbejder jeg det ikke, men jeg sidder her og hører. Sådan der. Sådan der. Det er rigtig godt. Oh, oh. Du vil lige skal smide det her ud her engang. Sådan der. Så du lige den her herover. Men som sagt, så har jeg simpelthen bare ikke haft overskud til at lave noget som helst. Selv min tegnekursus ting der, som jeg har meldt mig på, som jeg har fået min mand, det har jeg heller ikke engang fået gjort noget af overhovedet. Det er sådan lidt, altså. Det er bare så øv. Også fordi, jamen, jeg vil så gerne jo, altså. Men så når det er, jeg har sat mig ned, jamen så har killingen taget sig mærkeligt, eller larmet, eller et eller andet, så jeg ikke kunne filme. Så jeg sidder lidt længere ind af her. Der. Jo, fik jeg lige noget på fingrene her. Skal jeg pøbe med det? Men så da jeg så ellers har sat mig ned, og han var stille, så har jeg simpelthen bare siddet og nydt stillheden fuldstændig, og bare siddet og slappet af oven i hovedet. Og det har jo så gjort, at man så falder i søvn. Typisk mig. Og det har jeg gjort meget af, det der med at falde i søvn her ved mit bord. Når han så endelig har været stille. Og så ikke nok med det, så blev min gamle kat, han blev også lige syg oven i alt det her, og ej, altså, jeg var ved at gå ud af mit gode skind. Jeg troede lige, at jeg havde mistet ham. Men det havde jeg heldigvis ikke. Det viser sig til, at han har haft urinvejsinfektion. Og så var han stresset på grund af killingen. Så det, jeg er rigtig, rigtig glad for, at vi er kommet af med killingen. Og jeg kan også mærke en stor forandring på ham nu allerede. Og han kaster stadig op, men det er... Nå jo, han har også haft spolorm, det var sådan, det var. Og det har han heldigvis kommet af med nu. Men nu sidder der så mange hårrester nede i maven, på grund af de her spolorm, de har angrebet ham meget, meget hårdt. Sådan der. Jeg putter lige den her ind i min serviet her, for den ikke skal tørre ud. Sådan der. Jeg lukker lige den her til. Sådan der. Vi fjerner lige den her. Og så tænker jeg, at vi lige propper noget gesso på. Og jeg putter også lige noget af det hvide gesso her ovenpå den her. Men det er simpelthen for at dæmpe farven lidt. For ellers er det måske for kraftig i den brune farve i forhold til resten af siderne her. Det var lige en tand for meget, kan man se her. Så kan vi bare lige tage den her lidt. Bare lige fjerne noget af det. Sådan der. Det er det, der er smart ved det her. Det man lige kan gøre sådan. Men man skal bare ikke nå at lade det tørre. Fordi lader man gæsson tørre, så kan du ikke pille det af. Men til gengæld putter du noget farve på, altså vandfarver og sådan noget der, så er det lige til at tørre af igen, hvis der man er utilfreds med det. Og det er jo det, jeg synes, der er smadret, når det er, man så har brugt gæssolen som baggrund her. Eller ikke som baggrund, som beskyttelse på siderne her. Men som sagt, når det er tørre, så kan du ikke gøre så meget ved det. Så er det bare sådan, det er.
Sådan der. Jeg ved ikke, hvorfor den bliver ved med at gå herover, fordi jeg sidder jo her. Det er nok, fordi jeg er vant til at gøre det herover. Jeg ved det ikke. Nå, så putter vi også lige her på. Jeg håber også, at I alle sammen har det godt, og I er mega kreative og bare hygger med jeres hobby. Ja, det er jo min hobby jo. Og jeg elsker simpelthen min hobby. Og fordi man kan sidde og lave lidt, så kan man gå væk, og så kan man komme tilbage til samme projekt igen. Det er det, jeg synes, der er fedt. Nå, vi tager lige en ny våde, så vi er til den der. Sådan der. Og bare se, der er noget af de her runde ting her, der er her. Så tager vi den der ind i her, og tager vi den her med. Sådan der. Så kan jeg altid ordne det senere. Jeg kunne simpelthen ikke åbne den, så jeg sidder og må lave alt muligt, for at kunne åbne den igen. Så kan man bare se, hvor længe siden det er, jeg har siddet og leget med det. Det var lidt øv. Nå, en tår kaffe. Så skal vi lige have tørret det her engang. Som du vil bemærke, så spoler jeg ikke i det. Og det gør jeg ikke af den simple grund, at jeg vil gerne have, at man ser selve udviklingen i, når det er, man sidder og arbejder med tingene her. Jeg skal lige rykke nogle ting, for jeg kan komme ned til den her. Som sagt, det er længe siden, at jeg har arbejdet med den. Hov. Står der lige en masse papir på ledningen her. Og klart, man ikke kan få ledningen op. Sådan der. Kan vi lige se her. Har vi egentlig, kan de bruge her? Vi har den her. Sådan der. Og så kommer varmestolen her, og jeg varmer. Man kan altid lige spole videre, hvis der er, man ikke gider at høre på det. Så I kan bare spole nu. Og den måde, man kan se på, at det er tørt, det er, at den blanke side der, eller det blanke, der er vendt opad her, det bliver fuldstændig mat. Og det er super fedt. Jeg kan ikke rigtig beslutte mig for, om jeg også skal bruge en stencil, eller om jeg bare skal bruge mine stempler. Vi skal også have fundet et fokuspunkt, vi vil have. Så måske skulle vi lige kigge på det først, inden vi går videre. Det her, det er stort set tørt. Jeg tænker måske, man kan tage sådan en her med noget ovenpå. Lad os pakke den ud og kigge. Den her vil jo også være rigtig god til at lave pionkjørmåls med. Hvis man nu skal lave en vintage-bog. Måske sådan noget force-agtigt noget. Lad os se. Der har vi næsten den blomst der. Lad os lige prøve at kigge på det. Hvis vi nu tager den her blomst. Eller de her blomster her måske. Lad os prøve dem. Så sætter vi den ene her. Kan vi se den store af dem her. Kan vi sætte den anden store der. En lille her, og en lille her måske. Ja. Så kunne vi måske farve dem brune. Så er der lige de her busser her. Så skal vi ikke lægge dem for langt væk. Ja. Og så med nogle stempler på. Lad os lige se her.
Det var måske ikke helt så dumt, eller lægge den anden vej her. Jeg mener nemlig, at jeg har lavet den på den her måde her, har jeg ikke det? Det tror jeg faktisk, jeg har gjort i en af mine andre bøger. Egentlig. Når jeg lige tænker mig bare lidt om. Nu er det lidt svært at se de hvide her. Skal vi lige prøve at farve dem, så man bedre kan se dem her. Så tager jeg bare det her, som jeg lige havde her, og bruger lige bagsiden på den. Det er noget, jeg har printet ud. Jeg gik ind og søgte på gamle aviser. Og lad os se, så tager vi lige den her. Jeg kan lige passe på den her. Upti, den skal du ikke tage. Hvor ligger den? Jeg lægger den herover. Uden at gøre noget af det vådt her. Sådan der. Bare lige sådan. Så den bare lige dækker lidt her. Der. Oh. Op igen, lille ven. Sådan der. Sådan. Jeg skal måske lige den øverst. Nej. Jeg skal nok vise det bare roligt. Men når man ligesom har været væk i så lang tid her, så er det lidt ligesom om, at man skal starte forfra med sine ting her. Og så er det blevet lidt meget pænt mønster herovre. Det er ligesom, det går i glemmebogen, hvis man kan sige det sådan. Se her, vil du være? Jeg tror faktisk, jeg gør sådan her. Sæt den her. Sætter vi den lille her ved siden af. Og så den store måske. Så vi sætter den her ned. Det er lige med, hvordan man indtil synes, det skal være. Eller skulle vi ligge? Den omvendt måske. Der. Og der, måske. Det tror jeg ikke, det bliver sådan der cirka. Men lad os lige prøve vores. Vores stempler. Jeg tænker godt, jeg lige vil have noget med noget tal på. Et eller andet sted. Og det her, det er bare en Kina en, jeg har købt. Da jeg købte den, der var jeg ikke klar over, at der var noget, der hed Tim Holst. Så ja. Jeg skal lige have en blok her. Sådan der. Og jeg tror faktisk, jeg bruger den brune igen. Og det gør ikke spor, at der ikke er. Gør lige den anden vej her. At der ikke er fuldt ud her. Jeg skal snart have en ny. Det vil sige, jeg har kommet tanke om, at jeg har faktisk en, der venter på mig. Sådan der. Åh, det ser godt ud. Vi prøver lige igen her. Jeg fik jo en ny en af Helle jo. Så den kan jeg snart tage i brug.
Det ser altså skisme godt ud, vil jeg sige. Det er lige før, vi dog nok kommer til at bruge noget af det andet farve der. Lad os lige også prøve... Nej, der tager vi den bare sådan her, tror jeg. Men der vil jeg gerne have den sorte med den her. Lad os lige prøve den her fra Annette af. Og Annette, hun har altså rigtig, rigtig mange ting. Så gå ind og kig på den, der hedder Happy Made. HAPPYMADE.dk. Hun har altså rigtig, rigtig mange lækre ting at sære. Og hun har også dem der dies, hvor det er, man kan skære ud i runden, firkanter, ovale og så videre, så videre, så videre. Det er altså super, super flot. Jeg tror altså, jeg vil prøve at se, om jeg kan pille den her af. Åh, den er stram. Hun er helt krøllet. Og nu tror jeg faktisk, jeg tager en af de store, jeg har her. Skal vi se, hvad for en af enderne vil vi have. Det er som lige meget, tror jeg. Er det ikke? Vi kan også sætte den sådan her. Så bliver det sådan lidt tilfældigt. Nej, jeg tror, den bliver for stor. Den bliver for stor. Vi bliver nødt til at tage på den her igen. Så gør vi det her. Hvorfor jeg gør sådan der? Det er simpelthen for at få nogle af de der prikker der, som vi har der. Dem kan jeg godt lide at få med. Det er derfor, jeg lige tager den hen først. Sådan der. Sådan der. Lad os se. Så skulle vi måske tage den af nu. Det ser godt ud. Ja. Ikke tosse, vi tager lige de her blomster væk her. Man kan næsten se, hvor farven stadig sidder. Det ser altså rigtig godt ud, det her. Det kan jeg godt lide. Så er man fri for at... prøve, hvad hedder det der? Modeling paste. Prøv lige den her på her, sådan der. Hvor den henne? Den er en plastik der. Den er her. Jeg lægger den bare lige sådan her. Så ikke sker noget med den. Det er jo lidt dyrere, hvad hedder det, stempler og dies, man køber, når det er, man køber det i Danmark. Også fordi, at de danske, hvad hedder det, der sidder og laver det, det koster jo rigtig meget at få det produceret, og så få det fordi hjem til Danmark også og sådan noget, så ja. Så priserne er sgu lidt dyre. Men til gengæld, når du har det, så holder det også godt. Og vi skal jo støtte vores små virksomheder, vi har her i Danmark også. Bare se, hvor langt vi allerede kom nu. Og så synes jeg bare, at vi skal putte vores blomster på her. Jeg putter lige noget sort tekst på også. Det vil jeg rigtig gerne have. Jo. Sådan der. Og den der. Og så tænker jeg også lige, at vi måske skulle have den her også. Den her, den er rigtig, rigtig god. Den hedder Polka Background
Sweet Dixie. Kira Stam, den har et nummer, der hedder PICSA 6390. Jeg ved ikke, om man kan købe dem i Danmark. Eller hvad man kan. Der. Deres hjemmeside hedder www.persoonalimpressions.com. Det er i hvert fald, hvad der står. Undskyld, af hjemmeside her. Så vi må ind og kigge på det. Den her, den ligger virkelig her. Sådan der. Jeg ser, om jeg kan pille den her af. Det kan jeg nok ikke. Jo, det kunne jeg godt. Den putter vi på her. Jeg kan nok godt se, at jeg har brugt den en del gange. Ikke? Sådan der. Vi tager den sorte arkivet. Hvis man nu også har den brune arkivet, så vil jeg anbefale, hvis der I skal gøre siden våd, at bruge det til de her stempler også her. Også fordi, at det bliver vådt. Og den her, det er jo Distress Oxide. Og den er ikke vandfast. Så det smelter fuldstændig sammen, hvis der man bruger det. Og det er jo lidt øv. Men jeg tænker ikke, at vi skal ud og lege med noget vand i dag alligevel. Mange ting på her allerede. Der sker i hvert fald en masse på siderne her. Så jeg tror, jeg gør det, at jeg tager min... den her til her. Jeg tror lige, jeg tager og klister dem her på her nu. Og der bruger jeg min bogbinder lige. Og det er fra hobbyit eller hobbytik.dk. Jeg ved simpelthen ikke, hvor blomsterne her er fra. Der må jeg være jeres svar skyldig og lige vente og se, om Jette hun eventuelt lige skriver det selv under filmen her. Eller hvordan er det? Der. Vi skal lige have klippet den af. Hvor gjorde den der saks der? Nå, det kan jeg ikke finde. Så må jeg lige bruge den her. Den kan vi lige væk. Den ligger hen over, tror jeg. Yes. Det er min yndlingssaks, den der lille der. Sådan. Det klør lige. Vi tager den næste blomst her. Men hvis jeg ikke tager helt fejl, så tror jeg faktisk, at det er en Tim Holst ting, den her. Jeg må indrømme, at jeg har ikke købt
Kim Holst eller nogen af de andres ting siden Scrabbermania. Udover selvfølgelig til undervisningen, der var her. Så ja. Det vil jeg være længe siden, jeg sidst har købt noget. Men pengene har simpelthen ikke været til det. Og så må man. Så må man bruge, hvad man har. Og det er jo også det, som mit budskab var til at starte med. Det var, brug hvad du har. Og det går vi selvfølgelig tilbage til. Så vi bruger, hvad vi har. Så hvis du ikke lige har den her slags blomster her, så brug en anden slags blomst. Det er helt okay. Der er ikke noget, der skal være ens. Man bestemmer helt selv, hvordan man vil have sine ting. Sådan der. Vi lægger lige saksen væk her. Og limen væk. Så tror jeg lige, vi finder noget tekst her. Jeg ved ikke rigtig, om vi skal gøre det alligevel. Vi gør det. Skal vi ikke? Jo. Jeg gør det bare ikke så hårdt, ligesom jeg har gjort der. Bare lige sådan, så der kommer lidt tekst ind her og der. Det bliver allerede for meget, tror jeg. Men ikke med den. Undskyld mange gange. Og så tager jeg lige den her. Og lige tager på kanterne her. Og kører lige lidt længere ned her. Nu skal jeg bare lige være sikker på, at den sorte her med teksten der, den er tør. Så vi bevæger os lige herover af. Og det, der er fedt ved det her, det er, at nu kan jeg jo gå over og tage et billede af det her. Eller scanne det ind på min printer. Og så kan jeg jo så printe det ud igen. Eller ikke printe ud igen, men printe det ud. Og så kan jeg bruge det i en junk journal. Så har jeg simpelthen noget papir til det. Er det ikke smart? Vi bare lige hist og pist og sådan. Super. Og så tror jeg, jeg sætter en eller anden dims ind her. Når man også laver det som en art journal, så skal man passe på med at prøve for mange ting ovenpå, fordi den skal jo gerne kunne lukke igen jo. Så, vi ser, om vi vender den ene vej eller den anden vej. Det er den rigtige vej, den her. Så tror jeg, at vi tager de her sommerfugle her. Der er mantel, der er lidt mindre. Den tager vi også, hvis jeg kan få den af. Undskyld.
Undskyld alarmen. Men de er lidt svære for jer. Kom så her lige. Sådan der. Jeg vil lige se, hvordan det ser ud her. Det var ikke lige helt sådan, som jeg havde forventet, nej. Lad mig se. Hvis vi nu tager kanterne og sværter, så kan det måske være, at de lige passer ind alligevel. Herfra, hvor jeg sad, der kunne jeg se hvide kanter på den her. Den blev helt levende for mig, den her. Sådan der. Så måske skulle vi bare sætte dem herovre. Her måske. Kunne vi så finde et eller andet herovre på den anden side? Der kan man jo tage sådan nogle her. Måske. Ja, ikke dårligt. Måske. Lad os se. Hvad har vi her? Jeg har nogle knapper. Nej. Vi har også nogle af dem der heroppe. Dem tager vi lige med. Sådan der. Så skal vi sætte dem sådan her. Sådan der måske. Måske lidt højere op her. Det ser meget godt ud. Lad os slime det på. Sådan der. Men man kan godt se, at det er længe siden, jeg sidst har lavet noget art journal. Men nu synes jeg bare lige, at jeg er trængt lige til at komme i gang. Så man skal jo starte afsted jo. Sådan der. Jeg blev også lige så glad her forleden, da jeg opdagede, at Masterchef var startet igen. Jeg elsker at se Masterchef. Jeg synes, det er så sjovt og hyggeligt, og man lærer en masse nye opskrifter. Jeg har jo været kok for den gamle skole af. Med gammel mad. Ikke så meget med meget af det nye her. Så... Ja, vi skal lige have fundet noget, hvad skal vi tage? Vi skal have noget tekst på. Hvad har vi derinde? Nej, det var ikke den tekst, den vi har der. Jeg skal lige have fundet nogle tekster, hvor det vi har dem. Vi har nogle hernede. På Martha af, faktisk. Lad os lige se her. Nej. 2 sekunder. Jeg har fundet nogle her. Det er fra 7 Dots.
tænker, at den her passer måske bedst i farven, hvis der er, vi så lige farvelægger, eller måske dem her. Dem her vil være gode. Hvad står der her? A journey for the soul. Just an old soul. It's worth the risk. Den er god. It's worth the risk. Sådan der. Sådan der. Pen, ink, paper. Be your own actor. You must tell stories. Walk off the page. A fairy tale mind. Art journal kan vi også lige bruge. Det er jo en art journal her. Jeg tror lige, vi piller noget af det af. Sådan der. Behind the dust cover. Book nerd. Just a drop in the inkwell. The final capture. Fly above the words. Be an epic poet. Once upon a time. Junk journal. Hvor er den her? The pen is mightier than the word. Den her. Everyone has a story. Alle har en historie. Jeg vil sætte den der. Måske lidt højere op her, måske. Ja. Sådan der. Så er det en mere, tror jeg. Så er det... Ja, hvad er det? Between the page. Den tager vi altså også. Den er altså også meget god. Der. Så har journal dernede. Det er fint. Så tror jeg lige, at vi tager... Det her, det er en... en grid. Pen. Det vil sige, det er det, som der er inde i en blyant. De er rigtig, rigtig gode. Så tænker jeg lige, vi tegner en streg ud over her. Hvis vi kan. Jeg har fået den spidset forkert, så den har sådan nogle mærkelige kanter på. Det er lidt øv, men sådan er det jo. Jeg skal have noget lim indenunder her. Sådan der. Herover også. Og den her, den hedder i øvrigt 9B. Det vil sige, at den er meget, meget, meget blød i farven her. Det er en blød pen. Jeg tror lige, at jeg propper rigtig lim ind under den også. Fordi de vil ikke rigtig sidde ordentligt fast her, kunne jeg mærke. Ja,
Jeg kunne selvfølgelig også bare lige have sat det over på et stykke papir. Og så klippe dem til. Og lige på. Men, skidt pyt med det her. Vi gør bare sådan her. Det er, hvor vi laver sådan en ekstra kant ud over. Det ser meget godt ud, faktisk. Det kunne man også gøre med et eller andet andet, så at skrive et eller andet på selv indeni. Det kunne man også godt gøre. Mulighederne er mange. Så vi fik slet ikke brugt alt det, jeg har faktisk taget frem. Det er bare så typisk noget. Typisk mig. Det er som nogle gange på at tage så mange ting frem, når det er, jeg skal have lavet en junk journal. Og jeg får slet ikke brugt halvdelen af det. Det er så irriterende. Jeg skal snart til at slutte af, kan jeg se. Jeg har snart brugt en hel time. Og havde jeg nu været lidt mere inde i det, og havde lavet det her i flere år, jamen så har det ikke taget mere end 5 minutter. Men jeg har kun lavet det i små 2 år. Så jeg er stadig meget ny i det her. Men ved at se en masse YouTube-film og bare prøve sig frem, så lærer man det altså ret hurtigt. Sådan der. Så, vi skulle lige... Sådan der. Og så tror jeg lige, at jeg prøver noget her. Og klinke, klinke, klonk. Jeg kunne også selvfølgelig bare have brugt en tus til det her. Jeg har bare rigtig meget lim på fingrene her. Spændt på at se, om den bare bliver grim nu, eller om det ser godt ud på det. Det er da meget godt ud. Prøver vi også lige tegnet vores blomster op her. Sådan der. Vi prøver også her. Det så da meget godt ud. Jeg får tegnet det lidt op.
Jeg skal prøve at se, om jeg kan fjerne noget af det der på blomsten. Vi kan prøve med den her ink først, måske, og se, om det kan blive lidt bedre. Bare sådan, så det ikke bliver for sort. Sådan der. Så fik vi den færdig. Synes jeg i hvert fald selv. Nej, vent lige lidt. Vi skal da have noget hvid splash på. Skal vi ikke det? Det skal vi da. Hvad har vi af hvid splash lige her i nærheden? Vi har. Ikke noget. Så tager vi den her. Så kommer vi til at bruge den. Hvis jeg kan åbne den. Det vil jeg være rigtig, rigtig længe, siden jeg sidst har brugt den her også. Nå, vi lægger den lige her. Jeg har en make-up-pensel, jeg bruger. Ja. Put den ned i vandet. Så tager vi lige den her. Holder den lige sammen en gang. Det var ikke sådan, som jeg ville. Den ville bestemt ikke, som jeg ville. Den er ikke hvid, den er mere sådan... Ja, jeg skal lige se, om jeg kan finde min. Jeg har en Posca. Så det blev lige for meget vandagtigt. Det blev lige for meget. Vi kigger. Vi skulle lige have en Posca-tus her i nærheden. Jeg tror slet, at jeg er løbet tør for Posca-tusser. Det er jo ikke så godt. Ah, vent lige lidt. Nej, det var sort. Det var ikke det, det skulle være. Der skulle ikke være sødt. Nå. Jeg må ud og købe mig nogle nye påsketusser, tror jeg. Det eneste, jeg har, det er sort. Så bruger vi den. Det var jo... Men jeg har en hvid en her. Der. Sådan en her.
Måske bare lige for at tegne blomsterne lidt op igen her. Nu skal jeg lige passe på med at lægge mine fingre op i det sorte her, kan jeg se. Jeg tør det lige hurtigt. Jeg tror bare, vi lader den være sådan her. Men vi får gjort meget mere ved det. Jeg har også fået farve op på min iPad her. Så. Fik vi den færdig. Den blev rigtig, rigtig fin nu. Så sådan er det. Hvis I også har siddet og lavet lidt art journal imens, eller lavet et eller andet andet, jamen så post det endelig inde i min gruppe, der hedder Palscrap. Jeg vil rigtig gerne følge alle sammen også, og bare smid en masse af steder, som I har lavet. Det er ikke kun min gruppe, den del, det er også til jer. Så I har et sted, hvor det er, I kan sætte jeres ting op. Og den er gjort sådan, så man kan ikke se. Der er ikke andre, der kan se opslagene her. Så yes. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi du gik med. Og det var dejligt, at du var med igen. Og du må have en rigtig dejlig dag. Og vi ses derude. Husk, pas på dig selv. Der er ikke andre, der gør det. Hej hej.